This video was brought to you by Garbage. Hi, and welcome back to my video log. Sorry that I look like shit, but I'm been up all day working with the local news station. So, as most of you right now know, that I've been on the news, and I'm going to show the entire clip of the news segment which was shown on television. But I must warn, it's in Danish, and I don't have the time to put subtitles on everything, so bear with me if you have specific. Well, the video is about garbage, and it's a huge problem here. I've had some negative response on my latest video about the garbage here, because some people claim that I only try to portray Aarhus in a bad way, but I also have videos of Aarhus in a good way. I'm not here to tell people what to do, and I just want to show people the things, and they can make their own opinion. Yeah, it's there was a segment that we made that I really hoped for could come in the news segment. It was that I said that I don't hate the city, and I don't want to preach on people. I just wanted to show people so they can think about what they're doing when out in the city, because when it's Sunday morning, those people who have been outside littering is lying home with hangovers, if they even have woken up at the time. So they don't see the extent of the garbage. So with that said, here, enjoy the video clip from the local TV2 Østjylland, as it's said, with me featuring. Whoa! Aarhus bliver stemplet som svinets by på en af verdens bedst besøgte hjemmesider. Årsagen ser vi her. Det flyder ofte med affald i byens gader. God aften, her er vi med nyheder fra TV2 Østjylland. Den svinske side af Aarhus bliver nu udstillet til hele verden. Med en privat optaget video på hjemmesiden YouTube dokumenterer en ung aarhusianer, hvor meget affald der havner på byens gader. Trods det triste budskab er filmen set af flere tusinde. Aarhus Midtby en tidlig søndag morgen. Skrald flyder mellem caféer og pizzabarer. Der er faktisk nogen, der har brugt den. Og her er så manden, som har valgt at dele svineriet i Aarhus Midtby med resten af verden. Da jeg så kom ned ad Vestergade sammen med min ven, så vi, hvor meget affald der lå rundt omkring. Halvspiste kebaber og chips og indpakningspapir og jamen, altså alt lige fra fordærvet mad til aviser lå rundt omkring. Og selvom skraldespandene kun var halvt fyldte, jamen så lå der stadigvæk skrald rundt om skraldespandene. Christian Møller Jensen har filmet madrester, papkrus, pizzabakker og andet skrald, som flyder i Aarhus Midtby søndag morgen. Er der nogle på fedt? Filmen er lagt på den verdensomspændende hjemmeside YouTube og har foreløbig set af over 2.000 mennesker. Jamen, jeg tror, det har til vis grad at gøre med ligegyldighed. At folk de simpelthen tror, at jamen, de skal jo ikke stå til ansvar for det. Der er altid nogen, der kommer og rydder op om morgenen jo. Filmen har fået masser af reaktioner fra mennesker overalt i verden. Blandt andet en person fra Taiwan, som sidste år boede i Aarhus. Han genkender det billede, som filmen tegner. Jesus Christ, det er skidt. Mange siger, det er en smuk by, dem der har været der fra udlandet på besøg og lignende. Men de kan godt huske, at hver weekend så ligger der skrald i hobevis uden foran deres døre og ude på vejene og sådan noget. Vi viste Christian Møller Jensens film til teknik- og miljørådmand Peter Thyssen. Han var rystet over billederne. Men det ser virkelig skrækkeligt ud. Han siger også søndag morgen. Det er da tragisk at se, det er det da. Men det er jo den manglende, hvad skal man sige, holdning til, at vi alle sammen skal hjælpe med at holde byen ren. Et af mine næste projekter, det er filmen Skolegade, som vi er på lige nu, søndag morgen. Fordi det ligner simpelthen en krigszone, fordi altså, der er faktisk næsten ingen skraldespand, faktisk ingen, hvor folk kan smide deres affald, og det ligger og flyder i bjerge simpelthen. Man kan ikke gå nogen steder uden at træde på affald her søndag morgen, før det bliver ryddet op. Peter Thyssen, du har set filmen. Hvad er din reaktion på, at hele verden nu kan se, hvor beskidt Aarhus skal være i weekenden? Jamen, det er da træls. Altså, det havde jeg da hellere været for uden. Men når det så er sagt, så kan vi jo se det specielt, at nogle steder det sviner mere end andre, specielt for nogle bestemte restauranter. Hvad kan du bruge den oplysning til som politiker?
Jo, men der hvor vi i kommunen har oprydningen, der tager vi jo selvfølgelig også penge for det. Og der må vi overveje fremover, om ikke vi skal differentiere den betaling, som butikkerne giver, sådan så dem, der sviner mest, de også betaler mest. Det skal lige ordentligt fat i. Betyder det, at du vil stille forslag om, at de steder, lad os antage, der er en pizzabar, hvor det sviner meget, de skal simpelthen til at betale mere i renovationen fremover? Ja, der hvor vi hvor kommunen har oprydningen, der synes jeg, det vil være en rimelig ordning i forhold til de andre butikker, der er. Og hvad er håbet så, at du skulle få ud af det? Jo, men for det første er dem, som er årsag til i et vist omfang, selvom det helt rigtigt er borgerne, der smider affaldet og ikke butikkerne, men at de også får en større betaling, sådan at dem, der er årsag til svineriet, også betaler mest. Om det så har nogen effekt, det finder vi ud af. Du skal i hvert fald have tak, fordi du var med os, Peter Thyssen.